Velkommen til nyhederne. I aften har jeg været ude på gaden og spørger folk om deres brug af Facebook. Se med her. Ja, vi står her med Martin Askesen, og du har Facebook, ikke sandt, Martin? Jo. Ja. Hvorfor har du valgt at have Facebook? Det var lang tid siden. Det var i 2007, tror jeg. Det var helt i starten. Der var jeg... Nu er det bare for at finde mine venner. Og så derfra, der er det bare sjovt at se, hvordan det går med folk. Okay. Hvad synes du, der er godt ved Facebook? Ja, det er, at man kan se, man kan faktisk følge sådan nogen som jeg. Jeg er venner med dig, ikke? Ja. Så kan jeg følge dig resten af dit liv. Så kan jeg se, hvordan det går der. Det er meget sjovt. Tidligere elever, det synes jeg er generelt sjovt. Hvad synes du så, der er dårligt ved Facebook? Men det er nok, at for mig selv er der ikke noget dårligt i det, som sådan, for jeg bruger det ikke så meget. Jeg tror ikke, jeg har lagt noget ud længe. Men jeg vil sige, sådan en som dig, du kunne jo komme til at lægge noget dumt ud på Facebook, som du blev træt af senere. Okay. Og så er der en masse reklamer og skidt og skam. Okay. Hvis du vælger en Facebook og slik i et år, hvad har du så valgt, og hvorfor? Jamen, så har jeg valgt Facebook. Hvorfor? Fordi jeg spiser ikke. Okay. Simpelthen valgt det rimelig simpelt. Ja. Hvis du vælger du får lov til at vælge et socialt medie. Hvilket medie har du så valgt? Jamen nu har du jo sagt, at jeg ikke må tage lærerintra, eller elevintra, så det vil nok blive Instagram. Fordi der er jeg faktisk venner med mine venner. Okay. Facebook, det er mere med, jeg tror jeg har 800 venner på Facebook. Det er jo fordi, der kommer jo, lad os sige 100 elever, ikke alle elever, jeg venner med 100 elever om året. Ja. Så den stiger bare op. Ja, den bliver sgu måske lidt for meget. Så jeg har Instagram, det er lidt mere med mine tætte venner. Okay. Tak for det, Martin. Og godt lige med. Ja, vi står her med Johannes Grundal. Og Johannes, du har Facebook også? Det har jeg bestemt. Yes. Hvorfor har du valgt at have Facebook? Jo, på grund af at være med på moden og holde mig opdateret, hvad mine venner går og laver derhjemme. Så nu når jeg er på efterskole, så er det lidt nemmere at holde kontakten med dem derhjemmefra. Ja. Ja, okay. Bruger du tit Facebook? Ja, det synes jeg. Okay. Hvad synes du, der er det bedste ved Facebook? Det er, når man deler ting med andre, synes jeg. Altså, nogen lægger nogle sjove videoer op eller et eller andet. Hvad deler du typisk med folk? Ej, jeg deler ikke så meget. Det er mere, der bliver lavet sådan nogle grupper, for eksempel Wines. Det synes jeg er meget sjovt. Okay. Ja. Hvad synes du så, der er det dårlige ved Facebook? Det er nok, at måske nogle ting ikke er sandt. Der er nogen, der for eksempel hvad er prøvet sandt? Ja, men altså, nogen laver for eksempel en fake-profil for at chikanere andre eller et eller andet. Eller nogen skriver nogle dumme opslag, hvis man bliver face-raped eller et eller andet. Har du nogen prøvet at blive face-raped? Det har jeg. Okay. Hvis du vil med mellem Facebook og slik i et år, hvad har du så valgt? Sådan dagligt, til dagligt? Ja. Facebook. Hvorfor? Ja, slik. Det skal jo ikke smart. Det var... Ja. Har du taget til USA i måneden, hvis du kunne? Bare uden alt brug af Facebook? Ja, det havde jeg. Hvorfor? Jeg har altid drømt om at komme til USA, og så vil jeg da tage den mulighed, hvis den kom. Hvad så, hvis du havde taget nogle fede billeder, du skulle uploade på Facebook? Så kunne jeg gøre det, når jeg kom hjem, så... Okay, men hvad nu hvis, at du havde tabt din telefon? Ja, der ligger et problem, så det kan man også sige. Ja. Ja. Men hvis du du kunne vælge et socialt medie, du kunne bruge resten af dit liv, hvilket socialt medie har du så valgt? Facebook. Hvorfor? Jeg synes, Facebook har hele pakken. Altså, man kan chatte med folk, man kan se, hvad folk laver, billeder. Okay. Tak for det, Hans. Det er også lidt. Så med Oliver Rode. Hej, Oliver. Hej. Jeg tænkte, Oliver, har du Facebook? Nej, det har jeg faktisk ikke. Hvordan kan det være, Oliver? Fordi jeg vil hellere være sammen med mine venner face to face, i stedet for at være sammen med dem over en skærm. Det synes jeg er federe. Men Oliver, påvirker det ikke i din hverdag, at du ikke har Facebook? Nej, jeg synes, det påvirker mig positivt, at jeg ikke har Facebook, fordi så kan jeg være sammen med dem socialt og bruge tid på dem socialt, i stedet for at sidde klistret til en skærm. Men er der så noget andet, du er afhængig af, måske? Nej, faktisk ikke. Okay. Men Oliver, bruger du nogle andre sociale medier? Nej, det er faktisk ikke. Okay, men har du så ikke en smartphone eller iPhone? Nej, det har jeg ikke. Hvilken telefon har du så? En Nokia.
Oliver, kan du se nogle gode ting med Facebook? Ja, altså hvis dine venner for eksempel i udlandet, så kan du stadig skrive med dem. Skrive et lavere. Sådan nærmest være sammen med dem på en måde. Altså. Okay. Det var alt, Oliver. Tak for nu. Tak.